Rosalia Lombardo ligger i sin vugge under Palermos gader. Det ser ud, som om hun sover. Hendes hår er samlet i en gul silkesløjfe, og hendes kinder er søde og runde og så kære at se på, at man skulle tro, at man kunne knibe i dem og sige, nå, hvor er du sød. Men hvis man gør det, vil de falde sammen og blive til støv. For Rosalia er ikke en levende pige, der bare ligger og sover i sin lille barneseng. Hun ligger i en kiste af glas. Rosalia Lombardo er en mumie. I Palermo på Sicilien findes et system af katakomber bygget af cappuccino-munke, hvor 8.000 mumier siden det 16. århundrede har hængt og ligget og stået til skue. Nogle af de dødes ansigter er kun kranier, andre har et tyndt lag af pergamenthud strukket over deres knogler. 8.000 mumier, mest munke af cappuccino-ordenen, har fundet deres sidste hvilested her. Det gør de, fordi cappuccino-munkene tog kødets opstandelse meget alvorligt. De balsamerede lig ligger simpelthen her og venter på dommedag. Og derudover var det super populært at blive sted til hvile i balsameret tilstand. Det var simpelthen et statussymbol. Katakomberne i Palermo er en stor turistattraktion. Nogen kalder det dødsporno, andre ser fascinationen af katakombernes tusinder af mumier med hud og hår, en meditativ refleksion over dødens ansigter. Et stort memento mori. Men der er ét ansigt, som overgår alle andre ansigter. Rosalia Lombardo. Lille Rosalia var kun 2 år gammel, da hun døde af lungebetændelse i 1920. Hendes alt for tidlige død efterlod hendes far slagen til jorden af sorg, så han kontaktede Alfredo Salafia. Salafia var taxidermist, altså en, der udstopper pelsdyr, krybdyr og fugle, og så var han balsamør. Rosalias far bad ham balsamere Rosalias lig. Og han udførte en balsamering så excellent, så livagtig, at selv nu, hvor der er gået 100 år, så ser det stadig ud, som om den lille pige blot tager en lur i sin glaskiste. Rosalia hviler under et blødt, brunt tæppe. Hun er så køn og ser så livfuld ud, at mange har sværget, at hun blot var en voksdukke, skabt i Rosalias billede. Men det er hende. Det blev endeligt fastslået, da et forskerhold fik gelejtet et røntgenapparat ned gennem katakombernes smalle gange, og med meget stærk røntgenstråling fik de gennemtrængt blyforing i kisten. Og så kunne de fastslå, at det var Rosalia i kisten, og at hendes indre organer var fuldstændig intakte. I mange, mange år troede man, at Alfredo Salafia tog sin perfekte opskrift på balsamering med sig i graven. I 2009 fandt man imidlertid hans balsameringsformular i de efterladte papirer hos en efterkommer. Og i modsætning til den gammelkendte opskrift på mumificering, hvor man fjerner de indre organer, som de gamle egyptere for eksempel gjorde, så stak Salafia et lille hul i kroppen, og indsprøjtede en unik blanding af formalin, zinksalve, alkohol, salicylsyre og glycerin. Og denne blanding viste sig at være perfekt afbalanceret i kraft af sin evne til at desinficere og udtørre, og samtidig holde huden og musklerne bløde og smidige. Men Rosalias perfekt bevarede lig er kun en del af den tiltrækning, hun har på sit publikum. Det ser også ud, som om hun blinker med øjnene til dem, der ser på hende. Besøgende har taget billedsekvenser og videooptagelser, hvor det ser ud, som om hendes øjne åbner og lukker sig. Der er muligvis en naturlig forklaring på hendes blinken. Der er jo Piombino Mascali, som er kurator i katakomberne, mener, at blinket i Rosalias øjne er forårsaget af en optisk illusion på grund af den måde, lyset falder på de forskellige tidspunkter af dagen. Og fordi hendes smukke blå øjne kun fra visse vinkler ser ud til at være helt lukket. Men er det sandt? Er det bare en optisk illusion? Men vent lidt,
Man kan da ikke se solen skifte stilling i en hul under jorden. Kan man det?